Og vi er klar til at køre. Værsgo. Ja, den første vi har, det er fysisk hypokon, og det er ting, man bruger for at aflede f.eks. søvn og mad og vand. Og den første, jeg har valgt, som, det er søvn. Du skal sove. Ja, okay. Så kan jeg også tage toilet. Det har man jo også brug for. Det er jo fysisk hypokon. Jeg har været med, fordi det er jeg har valgt vand, fordi det er vigtigt at have noget væske, som jeg kan ordne. Så har vi tryghedsbehov, og det er det, man sådan kan blive tryg ved, og det man, det er man kan blive tryg ved. Ja. Det første vand, det var et hus, som man altid har et sted, man kan søge hjem til, og et sted, man ved, man er tryg på. Ja, så billedet af en øje. Det er status. Det er for eksempel dyrt tøj, store biler, stort hus, det ser op til. Jeg har valgt at tage et billede af mig, fordi at når jeg skal ud og have til mine smykker, så ved jeg, hvad jeg vil have i. Jeg vil ud og købe det, i stedet for bare at gå ud og kigge. Men så har jeg ved, hvad jeg søger. Så. Ja, jeg har taget Liverpool. Jeg er ikke helt sikker på, hvorfor. Men jeg går lige Liverpool. Det er det. Ja, jeg har valgt dyr, fordi jeg rigtig godt kan lide dyr. Og jeg har taget den til kone, fordi jeg kan godt lide Apple-produkter og sådan ting, når det er indgående i forhold til det. Og så på prøve for selvholdsagen, det er at gøre noget nyt og prøve nogle nye ting, i stedet for det bare daglige lejrestid. Og så har jeg taget fitnessword, fordi jeg har prøvet noget fitnessword for hele tiden prøve at forbedre mig i forskellige styrketræningsmaskiner. Jeg har også taget billeder af en tatovering. Ja. Så igen lige på. Jeg kan lige lide, hvordan jeg skal klare. Jeg har været hest. Ja, fordi jeg har været volleyball, fordi jeg vil gerne være bedre til volleyball og blive god til. Du er lige mand.